Hey, what's up, guys? Welcome back to another video of mig, der klarer Hollow Knight Pantheon Jesus Christ, du gik rundt nemt. Jeg gider ikke mere. Man, no Vi starter med at bunde den her øl. Jo, okay. Det kan jeg være med på. Og så åbner vi en mere. Og spillet i dag er, at vi tager en slurk hver gang jeg klarer en boss, og hver gang jeg dør. Så skål for det. Så tager vi 3 slukke. Man skål for det. Til at blive så fuld. Okay, jamen det er jeg med på. Men altså du ved, jeg putter ikke bindings på, så. Ha. Well. Så ved jeg ikke, om jeg gider til credit for den her. Altså. Nå okay, du vil. Så du vil tage credit for den her? Ja, 100%. Men nu selvfølgelig okay. gør det, hvad fuck snakker du? Ja. Prøv, okay, men så jeg dør bare lige. Jeg sætter bindings på, så jeg sætter bindings på, så. Okay, godt så. Jeg dør lige. Vi kan bare sådan, vi kan klare det i post. Bare cut det ud. Vi cutter det ud, vi cutter det ud. As fuck. Jeg ved ikke, hvad man laver post. Han har ikke tænkt sig på at cut det ud, bare det. Jeg har postet flere gange til Reddit. det betyder. Hey, what's up, guys? Welcome back to endnu en video med os, der med kok. Du har forsøgt engelsk igen og gik tilbage med det samme. Hey, hvad mener du med igen? Det er det første forsøg. Ja. Velkommen back til endnu en video, hvor vi klarer Pantheon med alle bindings. I dag laver vi det til et drukspil. Hver gang jeg klarer en boss, så tager vi en sluk. Skål for det. Okay. Og hver gang jeg dør, så tager vi 3 slukke. Skål for det. Jo, okay, as fuck. Ja. Ja. Det er min sidste kolde øl. Jeg putte en med i køleskabet. Men jeg har ikke drukket den eneste kolde øl i aften. Jeg har virkelig heller ikke. Jeg har ikke drukket den eneste kolde øl. Jeg har med i køleskabet. I mean, medmindre du tæller uden for temperatur som kold, så sure, I guess. Ja, nej, det har jeg ikke engang. De har været inde på mit værelse hver gang. Man. Jeg har bare en helt fucking kasse til at stå i garagen, fordi jeg har bare sådan ikke været hjemme i sommerferien. Så jeg har stadig en fra min fucking studentergilde. Hvordan bruger så step 1, brug controller. Okay, sådan der. Nej. Nå. My bad. You may never take up. Sådan der. Så er der øl i køleskabet. Der er øl i køleskabet. Yeah. Tæller det her som 2 boss, eller bare 1 boss? 1. Det er 1 boss. Det er kun en slurk, damn. Ja. Men der er 2 af dem, you know? I mean, okay, sure, hvis du vil tælle dem som 2, så sure. Altså, hvis du gerne vil det... Nu siger I, at det kun er 1 boss. Jamen, jeg har lyst til at drikke, så lad os... Okay, så tager vi en slurk. Okay, hvis du så gerne vil tage en slurk mere, så tager vi en slurk mere. Nej, jeg skal lige dø. Jeg skal lige klare den her det første, bro. Ja, han kommer ikke til at klare en eneste boss. Jeg døde. Så det er 3 slukke, guys. Skål for det. Til fucking... Mantis det er 3 slukke. Det er 3 slukke. Bror, jeg har ikke spillet det her i så lang tid. Mantis Kings. Plus jeg er fuld. Jeg mener... ellers hedde? Okay, my bad. Vengeful Flies. Vengefly Kings. Der er ingen, der siger Kings. Men, hvad hedder de? De hedder... Men de hedder King. De hedder King? Holy shit. What? Det har de altid heddet. What the fuck? Siden hvornår? Siden altid. Nej, de har ikke. Jeg kan huske, jeg har altid kaldt dem Vengefly Kings. Fucking... What the fuck? Det kan ikke mene, at de aldrig har lagt mærke til det. Vengefly er stadig med småt, og King er med stort. Så jeg er død igen, så det er 3 slukke mere. Jesus fucking Christ. Jeg er lige i gang med noget i mit eget spil. Ja, det er jeg ligeglad med. Du skal tage 3 slukke. Det er ikke engang med vilje, at dør. Altså, jeg er bare dårlig. Ja, selvfølgelig er det derfor. Okay, godt nok. Bare så du ved. Jeg har ikke håb i dig, når det kommer til Hollow Knight. Ja, godt nok. Og jeg har mindre håb i mig selv.
Jeg kunne ikke engang komme igennem andet Pantheon, er jeg ret sikker på. Og sådan uden nogen bindings. Bruh. Jeg klarede de første 3 Pantheons første forsøg med uden bindings. Altså. Første forsøg? Okay. Første forsøg. Det tog mig virkelig lang tid at komme igennem, den allerførste. Og den anden, den var bare sådan, okay, nice. Jeg synes, det er utroligt sjovt, sådan, jeg får... occasionally så får jeg sådan en video, der bare popper af og får sådan fucking 200-300 views eller sådan noget. Hvor der rent faktisk er en kommentar på med folk, jeg der døde igen, så det er 3 slukke. Oh my god. Folk, der har holdninger. Folk, Holy shit! Og aktivt skriver kommentarer om sådan, jeg ved, nej, det er virkelig et coinflip, om de er sådan, nej, keep it up, brother, jeg er med dig. Eller om de bare sådan, det er så utrolig nemt det der, hvordan er du stuck på det her tidspunkt? Ja, de fleste comments, jeg har sådan set, det er sådan, hvor folk har været sådan, hvis du nu ser pro-play, så bare sådan kig på dem, og så se, hvad de laver, og så kan du komme igennem det. Mange af de fucking kommentarer, jeg har fået, bare sådan, men du skal bare se du skal bare se sådan stretch på, hvordan andre de klarer den. Okay, Marker, der er ingen videoer af folk derude, der rent faktisk klarer, du ved, all bindings bosses. Er det ikke? Yeah. Jo, det er så. Er det? Sure, ham der Trollektor er rent faktisk den eneste. Der er Trollektor. Men jeg føler, det er ret niche-marked, er det ikke? Det er utroligt. Ja. Jo, jeg fik en heal ball. Jeg dræbte en af dem, Det er en drink. Det er en slurk. Ja, tag en slurk, guys. Jeg er lige lidt for travlt til at tage en slurk, you know. Jeg skal snart til at blande noget nyt om, jeg er snart færdig med den her øl. Hvad blander du op? Jeg tror stadig, jeg har noget... Jeg tror stadig, der er cirka halvdelen af den der monster tilbage. Så Jäger monster. Jeg er blevet en stor fan af Jack and Coke i dag. Jeg har stadigvæk et utroligt had for cola. Men hvad? Du kan ikke lide cola? Okay, det vidste jeg faktisk ikke. What the fuck? Vidste du ikke det? Det er sådan en cocktail, at ikke at kunne lide. What? Det har jeg ikke. Det er folk plejer at være mest forarvet over. Sådan, okay. Det har jeg aldrig, men du kan ikke lide cola. Nej, jeg er mere forarvet over, du er bare sådan ikke lide ost generelt. Bare sådan... Nej, den ost er den værste, selvfølgelig er den værste. Ja, men cola, den er også slem. Altså, to be fair, min far kan ikke lide cola, men han kan lide de fleste ting. Det er sådan lige præcis cola, det kan ikke lide. Men, jeg kender flere personer, der ikke kan lide cola. Men cola er lidt goofy, fordi det er ikke sådan som de andre ting, hvor jeg sådan... Jeg kan sagtens drikke cola. Jeg vil bare langt hellere prefer alt andet. Jeg synes lige, vi skal celebrate, at jeg klarede Vengeful Kings, så skål for det. Har jeg det faktisk på samme måde. Altså sådan, jeg har det på samme måde. Jamen sådan, du ved... Selv med sådan... Du ved, ting som jeg ikke sådan særlig godt kan lide, det vil jeg hellere have over cola. Og du ved, det er ikke bare cola, det er sådan, du ved, alle former for sort sodavand. Ja. Jeg kan virkelig bare ikke fucking fordrage det. Det er fair. Cola er nok også min mindst yndlings sodavand, men jeg kan godt lide den, you know. Altså sådan, jeg nyder det, hvis du får en cola. Jeg ved, det er muligvis... Dr. Pepper on the other hand, det er sådan cola, men opgraderet. Oh my god. Dr. Pepper er så fucking godt. Det er så forfærdeligt, hvad mener I? Hvad fuck snakker du om? Dr. Pepper er så dårligt. Nej, det er absolut fucking heaven. Nej. Og så med en cigar. Der er fandme ikke meget, der er bedre. Der er rigtig meget, der er bedre. Det er bare ikke rigtigt. Meget. Normal cola, for eksempel. Dårlig take. Fuck. Jeg har ham her. Jeg har også sådan lidt funny moment, hvor jeg ved ikke rigtig om det er placebo-effekt eller ej, men hvor jeg bare sådan, hvis jeg har ondt i maven, bund noget cola, og så bliver det bedre. Og det rent faktisk virker. Men du ved, det er true nok. Det er fordi der er cola er en af de sådan sorter med mest koffein. Og koffein, jeg ved ikke helt hvorfor, men der er en eller anden grund til det, men koffein er sådan good mod sådan noget. Af en eller anden grund.
Min Det er sådan, det er rigtig lort, det her. cola, hvis jeg havde ondt i maven, og så var jeg sådan, Ja, okay, I guess. ja, det gjorde jeg også. Det Og koffein, så kom der bare et tidspunkt, hvor jeg bare ikke kunne lide cola længere. Og så var hun flabbergastet over, hvad hun skulle gøre. Men har du altid kunne lide... Har du engang kunne lide ost, så? Ja. Hvad? Hvad gjorde du ikke kunne lide ost? I don't know, jeg vågnede op en dag og sagde, jo, jeg kan ikke lide ost. What? Okay. Det er ikke så, det fungerer. Okay, så er du sikker på, at du ikke bare var et irriterende barn, der bare en eller anden dag var sådan, jeg kan ikke lide det her længere. Fordi det kan jeg huske, det gjorde jeg en gang med meget specifikke ting, og jeg kan stadig ikke lide det. Sådan, bare sådan en pølse til hotdogs. Jeg kan godt lide din hotdog, men sådan, bare sådan en pølse, det er sådan, jeg har det svært ved det. Faktisk nu til nyere tid, så er jeg faktisk good med det. Men for sådan... Jeg har haft det præcis samme med specifikt pølser. Hvor jeg sådan, jeg kan ikke særlig godt lide det. Sådan, du ved, så smager jeg det rent faktisk, og sådan, okay. Det er faktisk sådan ikke så slemt. Jeg vil stadigvæk prefer meget andet, men det er ikke sådan... Nej. Jeg var bare sådan en dag, så var jeg bare sådan, jeg var bare i træls humør som barn, så var sådan, jeg kan ikke lide pølser. Og sådan, hvornår har du ikke lide pølser? Siden altid. Sådan, nej, det var bare ikke rigtigt, du altid kunne lide pølser. Sådan, nej, nu kan jeg ikke lide pølser. Og sådan, det tog mig virkelig... Sådan, jeg sådan, når jeg så spiste en pølse, jeg kunne bare ikke lide det. Ja, problemet er, jeg har sådan... Jeg var nederen barn, jeg har samme character arc som dig, når det kommer til sådan pølser, right? Men ost har jeg... Det er det samme med sådan ost og lys chokolade er sådan kind of same camp. Hvor at jeg nogle gange kommer til ved et uheld at spise det. Og er rent faktisk ved at kaste op over det. Sådan uden at vide, at jeg har sådan spist det. Er du virkelig så forfærdet over lys chokolade? Den bedste chokoladetype? Den værste chokoladetype, ja. What? Men jeg troede, du synes, den værste var hvid. Nej, hvid kan jeg sådan... Jeg kan overleve det, I guess. Sådan, du ved, hvis jeg bliver sådan socially pressured til at spise det, så kan jeg godt spise det. Lys chokolade kan jeg ikke fucking spise. Holy shit, det er ulækkert. Det er virkelig underligt. Du er så underlig. Du er så underlig. Lys chokolade er amazing. Men det var endnu en boss. Ja, det var det. Det var det faktisk. Du er ikke særlig god til det her, Valdemar. Jeg så en af mine venner, Dum Hacking Dog. Han laver nogle gode videoer, og han er i hvert fald bedre end dig. Han laver noget. Ja, han er også virkelig god til spillet. Altså. Valdemar, nu skal du ikke slutte hans pik så meget, okay? Slap af. Please bliv ved. Hvor jeg elsker Dum Hacking Dog. Yeah! Og hans videoer. Han er min yndlings-YouTuber. Det der irriterer mig ved dine runs, det er, at du ikke laver specifikt de moves, som jeg laver hver eneste run. Ja, nej. Jeg kiggede lige over på skærmen, og så sådan, jeg blev også bare sådan... Jeg havde det sådan underligt, fordi... Jeg er vant til at se dine videoer, og jeg er vant til at... Han står ikke ved den der pæl lige højre for midten, sådan lige præcis, og sådan shrieker, når han først sådan skriger. Og så står han ikke og sådan, du ved, har 2 af de der små slugs på hver sin side, når den dør. Og det er sådan, det er så underligt. Jeg hader det. Ja, nej, det er strange. Det er underligt, at du ikke gør som kok. Sådan, jeg prøver, men jeg er også... Du er så utrolig unormal, vel mig. Men på samme... hvis jeg var ædru, så ville jeg gøre det, men på samme tid så... Nej. Altså, selvfølgelig, jeg ville prøve at efterligne det, hvis jeg var ædru, men som fuld, så er jeg sådan... Jeg vil egentlig bare gerne prøve at se, hvor langt jeg kan nå lige nu. Så jeg spiller den safe. Jeg spiller safe. Jeg spiller din mor safe. Yeah. Hvad er hendes kode til the safe? Det vil han da ikke fortælle, makker. Men... Selvfølgelig vil jeg ikke fortælle. Så nemt er det ikke at få fat i. Valdemar, dig og min... mig og din mor og jeg bliver gift. Der var den. Ja. Ja. Jeg er virkelig på at sige, dig og din mor bliver gift. As fuck. Jeg kunne ikke finde ud af, hvad fuck ord betød der. Jeg nærmer mig en 3'er nu. Bare at fucking sådan slurke øl af at se fucking Valdemars
jeg spil. Åh, shit. Jeg slår også lige med nogle hollows. Giv mig 2 sekunder. Jo, holder Jeg mener, du har en god start med, at vi sådan lige pludselig skulle tage sådan 9 slukke, fordi jeg er dårlig til spillet. Du er så forfærdelig. Jeg tømte den øl så hurtigt. Ja, nej, min blev... Altså, min er næsten tom. Det gik så fucking hurtigt. Og jeg tager sådan små slurke, fordi jeg vil gerne sådan preservere den, så sådan... Jeg kommer til at kolde øl, når jeg skal til at hente en mere. Jeg sværger i YouTube. Jeg har været bedre end det her. Okay, Valdemar. Jeg er bedre, når jeg er ædru, okay? Okay, Valdemar. Ja. Hvad er tricket til ham her igen? Fucking læg dig til at græde i et hjørne. Okay. By the way, fuck Gorb. Fuck, jeg hader Gorb. Holy shit, Gorb. Gorb er så nemt, though. Ja, han er nem, men det er derfor, at det gør dig så fucking pisse, Men- hver gang du men tager skade. Let alone dør sammen. Han er så irriterende. Jeg kan Han ikke har rigtig også bare huske, de der hvor Gorb moments, er. hvor han bare Jeg sådan... sagde bare, han var nem. Ja, men det er nok til at pisse mig af, at du havde den holdning. Den falske holdning. Du ved, hver gang man sådan hopper op for at slå ham, så teleporterer han over til den anden side af mappet. Og så når du går over til den anden side af mappet for at slå ham, så teleporterer han tilbage igen. Og det er bare sådan en endless cycle, hvor du får sådan et normalt hit på ham. Og det er det. Måske, Ja, det er så tysk. måske laver den der spell på ham, men den rammer han kun én gang, fordi det går op, og han er irriterende. Fordi så teleporterer han væk. Det er ikke sådan, du ved... Ellers så for bliver han eksempel, bounced Det er væk. ikke sådan ved Zero, så kan du sådan... Du kan lave den der spell, og så rammer den ham sådan 3 eller 4 gange måske. Ja. Gorb, 1 gang. Jeg hader Gorb. Holy shit, jeg hader Gorb. Jeg klarede boss, by the way. Jo, han lavede det Det er funny. en slurk. Oh shit, det Ja, jeg kan funny move med ham her. Jeg kan funny move. Jeg kan godt mærke, at jeg er fuld, for jeg kan overhovedet ikke finde ud af at slås mod de her fucking knights her. Come on, bro. Jeg kan godt mærke, at jeg er fuld, fordi at jeg overhovedet ikke holdt øje med, hvor meget damage bite det gjorde. Og bare regnede med, fordi det var en dark type mod en psychic type, så var det sådan... Det var good. Du ved ikke noget om Pokémon. Sorry, man. I don't know. Jeg prøver bare sådan at lade som om, jeg kan alt muligt sådan funny ting om den. Men jeg ved ikke, man. Jeg vil bare gerne virke sej på den måde. Jeg ved virkelig ikke, om det virker, men jeg prøver mit bedste. Du er bare ikke sej. Spoiler alert, det virker ikke. Det virker ikke. Det virker ikke. Valdemar, jeg snakker til dig. Undskyld. As fuck. Jo, lille pige, lad mig tæske dig. Sejt. Hvornår skal vi dræbe Jarkluth? Eller bare sådan bygge videre på Fuck, basen? Mango Jæger. Godt. Ikke er godt. Det var ikke et svar på mit spørgsmål, fister. Undskyld, hvad sagde du? Løgsovs. Hvornår skal vi dræbe Jeg hørte godt, Jarkluth? hvad du sagde. Jeg ville bare gerne spørge, så du lød dum, fordi du sagde det igen. Og der var ingen, der lyttede til dig. Og derfor er din status tværet nede i jorden. Det var endnu en boss. Det var endnu en boss. Bror, jeg er on a roll lige nu. Han ruller. Okay, jeg dør til ham her. Jeg har altid hadet ham her. Nej, du dør ikke. Vi tror på det, Valdemar. Jeg tror fake. bare ikke på det. Ja, det var ret fake. Du skal bare sådan dash igennem ham. Ja, men så er der det der spøgelses Ja, men du skal sådan time det med, når spøgelserne de kommer. Så enten så dash igennem ham, når den laver det der funny angreb. Eller så gå lige præcis til siden, når han kommer opfra. Bang! Det er 3 slukke. 3 slukke. Fuck. Jeg havde øl. Vent, jeg har stadig monster. Jeg er sådan... Du kan ikke tage en slurk af en monster. Jeg har taget 3 slukke øl, men du ved, det er for at holde mig vågen. Fordi vi ved alle sammen godt, at koffein og alkohol, det passer så godt sammen. Det passer så godt sammen. Shout out til min... Der er ikke noget bedre end Jägerbombs.
En Jeg fucking ultra hader jægerbomb, Jägerbombs. dog, er bedre. En ultra jægerbomb. Hvad er en ultra-jægerbomb? Der er noget. Det er Har I nogensinde fået en jægerbomb, hvor I rent faktisk har nydt det? Ja, Ja. What? ufatteligt mange gange. Jeg tror, Ja. jeg kan ikke nyde en jægerbomb. Fuck, det smager af lort. Nej, det gør det faktisk ikke. Det smager Altså, det er Red rent Bull og faktisk Jæger. smagen af batterisyre. Men jeg kan ikke lide smagen af fucking Red Bull. Det er bare surt og træls. Du har tydeligvis ikke fået en med nok hindbærbrus i. Hvad fuck snakker du om? Jeg kan godt lide jæger og hindbærbrus. Ja, og så med Red Bull. Hvad? Ja. Det er sådan mest fucking klassiske jægerbomb. Så er der nogen, der gør det sådan kun med Red Bull jæger. Hvilket er, I mean, I guess det er okay. Men Ja, En normal jægerbomb er kun med Red Bull og Jæger, dog. Men er det den normale? Hver eneste gang vi har gjort det, så er Det er den normale, det er den normale. Det er en jægerbomb. Ja. Altså hver eneste gang vi har gjort det, så har det bare været... Så har det bare været Ja, jæger. hindbærbrus gør det så meget bedre, Holy shit, okay. men en normal jægerbomb er Oh, uden shit. hindbærbrus. Guys, min tapping udvikler sig. Allerede? Jeg er nødt til at blokere sådan lidt af din skærm. shit. Ja. Så jeg døde til Hvorfor er du så meget... Vikings. Okay. 3 slukke. Øh. 3 lækre ass slukke. Jeg drikker øl, jeg kan virkelig ikke det længere. Men jeg bliver ved. Jo, se lige hvor sej min pig night er. Du vil lade arm for Du sagde pik. Var. Det gjorde han. Hey, Hold Kok, kæft med det, mig. bliver det her egentlig sådan en video, eller bliver det flere videoer? Nej, det bliver en lang video. Okay, Ja. godt nok. Det er også det, jeg Det er regner godt, du med. optager det, hvor man stadigvæk kan se sådan vores ikoner og sådan noget. Men nej, man kan se mig spille Dark Souls. What the fuck? Jo, skal Det er jo pinligt. Ja, sådan Jeg klarer mig så dårligt lige nu. Alright. Jeg sværger, jeg er god til Dark Souls, Yo, men jeg er fuld. Okay, hver gang Malte dør, så tager vi 3 slukke. Jeg skal tage David Ja. også, jeg fucking hader. Eller jeg Hvad- hader det. hvornår Hvornår tabte jeg 3 liv? Shit. Valder mig ved at dø igen, but han fuck er det lykkedes som. Fuck. Så du bare skifter skærme. Jeg kan bare se de der sorte outlines komme ved Valdemars Fuck! skærm. Og Jeg de døde kom igen. så hurtigt. Det er 3 slukke, guys. Oh my god, Valdemar, du er forfærdelig. Jeg sværger, Vengeful Fly Kings er så meget sværere end sådan de næste sådan 5 bosser. Halvdelen af mit Jäger Mango glas er allerede væk. Valdemar. Allerede? My fucking god, dude. Vi tager ikke der sådan små slukke, og jeg er bare dårlig til det her, okay? Det er No sådan, shit, det dude. her, det er min hadeboss, okay? Jeg fucking hader de her. Vengefly Kings er så nem. Nej, de er ikke. Jo, de er. Nej. Valdemar. Vengefly Kings er uironisk virkelig fucking nemme. Okay, efter du lige har tabt næste gang, så vil jeg vise alle mine trofaste fans, hvor fucking nem Vengefly er. Du må gå på min skærm nu, Prøv- fordi jeg skal til bossen nu. Nice, okay. As fuck. Bror man, hvad mener du? Jeg ville sige noget, men jeg kan ikke huske det. Jeg vil sige det. Vent, Jeg vil ikke være sådan faldt ned. Nej. Jeg husker sådan, jeg spillede Elden Ring før jeg spillede Dark Souls. Og jeg var sådan, okay, Gargoyle. Det er ret, der kun er én, og ikke 2 Gargoyles, ligesom i Elden Ring. Hvor wrong jeg ville være. Wow. Jo, Elden Ring spoilers, what the fuck? Dark Souls spoilers, what the fuck? Du kaster bare noget på hans fødder, bro. Ja, nej, jeg missede lidt. Fuck. God. Det er sådan, du gjorde det 2 gange i træk, så jeg troede, det var med vilje, men nej. Ja, nej, det er bare fordi sådan, det er lidt det er første gang, jeg bruger magi i det her spil, og det er bare sådan, den her fucking fireball ting er bare sådan lidt
lidt trist at bruge, synes jeg. Ja, I mean, I guess det er sådan lidt lort at aim, når du sådan har logget ham på. Sådan, du er locked på ham, hedder det. Ja. Yeah. I don't know. Jeg vil godt lide at kalde dig virkelig dårlig gamer, hedder det. Så, get fucked. Fuck! As fuck. Fuck! Og det er det consumables. Dem får jeg ikke tilbage. Jeg klarede den. Jeg klarede Shit. manden. Ah! Uventet as Jeg glemte den her ild, den der er død. Jesus Christ. Okay, jeg klarede det okay, når vi fortsætter fuld. Men jeg hader den her boss. Man, shucks. Lad os gå tilbage til Valdemar Camp. Valdemar, ja. Men det er endnu en slurk. Ja, jeg har taget. Vent på et Valdemar, så jeg kan vise, hvor nemt Vengeflies er. I svært. Er du selv gået ind på Hollow Knight? Er du selv gået ind på Hollow Knight? Jeg er klar til at gå ind på Hollow Knight. Ved du hvad, jeg burde bare starte det op. Bare til at være klar. Du ved, så min video bliver sådan rigtig høj kvalitet, så mine dedikerede fans ikke behøver at vente. Ja. Det er allerede sådan næsten en halv time. Holy shit. Det kommer til at være en god video. Det kommer til at være en halv time. Sumpen drikker og spiller Hollow Knight. As fuck. Jo. Du har et link til Sumpen under hver eneste af dine videoer, har du ikke? Jo, selvfølgelig. Hvem har ikke det? Din mor. Men kan egentlig bare ikke løbe forbi ham her. I mean, det kan du. Jo, hvad det kan. Holy shit, det har jeg aldrig tænkt over, man bare kan... Det er en ny drink. What? Det er en ny sluk. Oh my god. Ny dag, ny. Det er han sagde. Men, fuck. Jesus fucking Christ. Du har Pokémon kørende ved siden. Holy shit. Folk skal begynde at kede sig. Det er sådan en lille bitte... det er Subway Surfer videoer. Det er sådan en lille fucking skærm. Det er sådan... Ja, præcis Subway Surfers. Fuck, hvor awesome. Har jeg ikke andet end fucking Firewall? Og der er jo en good performance. Det var ikke det, jeg ville. Nå. Da. Okay, jeg er på en 3'er. Jeg er i hvert fald på en 3'er. Han er på en 3'er. Marker, jeg er lightweight. As fuck, I don't know. Jeg nærmer mig også en 3'er. Det gør jeg også. Jeg er på en 3'er. Jeg kan ikke... Hvad er det? 3'er, ikke? 3'er, det er når man har det godt. Lad mig lige whip min telefonnoter ud. Du har den på dine noter, du kan ikke bare huske den. Nej, fordi jeg... 3 det er bare at have det godt, fordi jeg har det ret godt lige nu. Jeg har haft det godt i lang tid. Okay, det er når du kan mærke det, når du går op for pis. 2 når du kan mærke, når du sidder, og 3 det er sådan, hvor du er fuld... Nej, men så er jeg nok ikke på en 3, så er jeg på en 2'er. Nej. Okay, jeg har confirmed det med Anders ham selv. 1, det er, at du går ud og pisser, og du kan mærke det. Nummer 2, du rejser dig op, og du kan mærke det. Nummer 3, du sidder der og kan mærke det. Nummer 4, ikke drik mere. Du har perfect boss. 5, blackout. Ja, okay. Ja, okay. Så er jeg på en 3'er. 4. Jeg er ikke på en 4 nu. Jeg kunne godt sådan være lidt mere fuld, men... Jeg er sådan... Jeg er tæt jeg på tror, en 4 jeg er så tæt lige på en 3'er, man kan være. Men du er ikke helt på den, eller hvad? Ikke sådan helt fuldstændig. Jeg ved sådan, du ved... Altså, det er sådan lidt, hvis jeg sådan begynder at kigge for meget rundt i mit værelse, så kan jeg godt sådan, wowzers. Så det er sådan, on the fucking brink. I don't know, hvis du vil sige, at jeg er en 3'er, så sure jeg er en 3'er. Men alt jeg kan sige lige nu, det er, at jeg kan bruge bite på den her og tæske den hårdt. Bro bruger leech seed. Hahaha. Lemau. Han tror, han er en trussel til mig. Fuck! Lad mig bruge takedown bare for at spite ham. Og Valdemar er gået forbi en boss, uden at vi vidste det.
Så nu er det 2. Det er to slukke, fordi det er 2. Bosser. Jeg kan ikke tage nogen slukke lige nu. Jeg er midt i gang i en fucking boss fight. Mit glas er så Giver vi en at jeg fuck, ikke hva'? kan fucking fylde op igen. Så fucking Blackfire. Jeg burde gå tilbage og købe nogle flere. Oh shit. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Okay, jeg har bare... Gud, jeg har trappet mig selv her. Men jeg har også nogle fucking... Jeg har sådan... 12 Underberg, hvis worst come to worst. Hvorfor fuck har du Underberg? Fordi Underberg er fucking base. Okay, jeg har aldrig smagt Underberg før. Underberg Det er faktisk heller ikke ikke. awesome. Holy shit. Er det virkelig det? Jeg gad altid godt smage det. Men Skal vi ikke købe nogle Underberg på næste søndag? Marco, jeg Eller tager sådan- bare Underberg med. Mandag. Han tager bare Underberg med, Underberg okay. med, ja. Hvor mange har du? Har du bare sådan en hel pakke, eller hvad? Jamen, jeg har... det er fordi, at ude i selveste Spar Gravballe, der havde vi... jeg har lige dukset mig selv. Selvfølgelig er Underberg i fucking spark op. Jeg har lige Jeg har dukset aldrig mig hørt- selv as fuck. Hvis jeg skal være helt ærlig, jeg har Interview. aldrig nogensinde hørt nogen kalde det Underberg. Jeg har kun hørt folk kalde det Underberg. Fucking Underberg. Underberg. Underberg, ja. er sådan en Alle sådan fastvarer i gamle mennesker Netto, kalder det ikke sådan- Underberg. Fucking Underberg. Jeg har aldrig hørt det blive kaldt Underberg. Guys, det er What? en boss mere. Alle sådan Boss mere. gamle mennesker, de kalder det Underberg. Shit. Jeg går forbi ham sådan der. Jeg begynder at få en urge til at spytte. Det er okay, det er en træer. Det er en syver, det der. En 7. Nej, det er tegnet Han på har en fået træer. en øl til at spytte. Det er en tegnet på en Nå nej, træer. det her er den anden skala. Det her er den anden skala. Spytskala. As fuck. Ja, nej, fucking... Jeg har. 25 kroner for 3 af de der små fuckers. Det er... Okay, det er virkelig billigt. Det er meget billigt. Det lyder dyrt, men det er relativt Jeg billigt. synes, det lyder dyrt. Ja, nej, det lyder dyrt, Det- men det er virkelig billigt i forhold til. Ja, det er det. Så jeg gav 100 kroner for 12 af dem. Det er rimelig okay. Det er pretty okay. Vi har også, da jeg var på fucking skiferie, der brugte mig og selveste, min homie Peter. Vi brugte nogle af dem til at lave fucking... jeg tror bare, det var almindelig ass spaghetti kødsovs. Men med Underberg i. What? Og det smagte Var det uironisk godt? så meget bedre. Oh. Ja. Nej, jeg tænder for det! Ha, han døde. Jeg hoppede ned. Jeg kom til at hoppe ned, det er faktisk ikke engang første gang. Det er mit første playthrough, der gjorde det faktisk en Så 2-3 det gange. tager vi en drink, hva'? I guess. Hørt. Yeah. Ja, Den her de bare lidt er travlt, tom, så den er bare ren skum nu. Der er også, i sådan på ja. dåsebar, der er bare de der sådan skumrester i bunden, som der bare ikke er særlig gode, right? Det er det, jeg er sådan, jeg er Jeg begyndte bare at efterladt. spille fucking JoJo's battle music i baggrunden. Joe. Jo, as fuck. Var det her, jeg døde sidst? Hold Jo, det kæft, fucking. fucking bloody stream går hårdt. Var det Dunk Defender, jeg døde ved sidst? Jeg kan ikke huske det. Fuck, jeg er god til det her. As fuck. Jeg tror, det var Dunk Defender, jeg døde ved sidst. Okay, Malte, jeg sender dig lige en fucking awesome ass sang, som jeg ved, at du kommer til at have, men fuck, det er en banger. Ballemann må nok ikke se vores videoen så, fordi der var sådan, eller sådan nogle af videoer, der var lore derinde. Der er så meget lort af. Hvad? Nå, bare rolig, jeg streamer din del af fighten lige nu, så han har ikke noget at sige. Vent, han Okay, defeated Gorb, er det en mere drink, jeg hører? Det er det, ja. Jeg ved ikke helt, hvad jeg snakker om længere. Okay, vi snakker om Bloody Stream openings fra JoJo's. Fuck, den er awesome.
Nej, det var ikke det, meningen var. Shit. Shit. Jeg hader fucking Bell Gargoyles. Bruh. Jeg klarede mig så virkelig godt der, men lige snart den anden der kommer ind, så bliver det bare fucking umuligt. Holy shit, jeg er dum. Hun ville sende Petal ud, og jeg sendte ikke min fire type ud. Tydeligvis på en femmer. Til taber. Nej. Jeg er udrundet så lost, jeg ved ikke, jeg what? Lige pludselig snakker jeg om lore, og så er der en femmer, og så what? Nå, det var ham, jeg er død til sidst, ja, det er rigtigt. Det er en slurk mere. Gud. Det, at jeg kan lægge mærke til, at jeg skal have en slurk mere, det er tydeligvis tegn på, at jeg ikke er fuld nok. At du ikke er fuld nok, ja, præcis. Jeg skulle lige til at sige det samme. Valdemar, stop med at snakke. Undskyld. Det ville være virkelig rart, hvis du bare stoppede med at snakke, Valdemar. Det er forstyrrende, faktisk. For hvad? Holy shit! Jeg blev ambushed der, goddamn. Jeg er virkelig dårlig til det her corpse run. Nå, hvad? Jeg har fået en DM fra Kok. Okay, bare hold mig ud for lejen, det er okay. Ja, nej, det er den seje fucking... Det er det anime-musik, jeg kan ikke lide det. Jeg har ikke rigtig hørt det. Jeg hørte bare de første par sekunder, og så jeg, at det var en anime-gut, så sådan, nej, det gider ikke. Men det er også fordi jeg skal tage, jeg spiller Dark Souls, så jeg kan ikke høre det her musik. Jeg dasher ind i ham. Jeg dasher ind i den bitch ass. Valdemar døde, det er tid til, at jeg skal spille Hollow Knight. Fuck dig, Valdemar. Og det er bare et fucking lortespil, der. Hold din kæft. Der er ingen, der kan lide det her lortespil. Valdemar, du har lige siddet og spillet det 1,5 time. Det er bare en løgn. Jo. Ja, det var faktisk mere, var det ikke? Jeg var ved at trykke på min optageknap, men problemet er, at min optageknap også er min sluk-optageknap. Og jeg havde ikke opdaget, at jeg lige havde været i gang med at filme en video på 37 minutter. Men her er mig, der kommer længere end Valdemar. My God! I et Hollow Knight run. Bror mand. Når jeg spiller uden bindings. Uden bindinger. Så bare se mig. Okay, jeg er færdig med jeg henter et glas mjøde, fordi det er fucking lækkert. Jo, det er sådan mjøde as fuck. Okay, jeg gider heller ikke se koksen own mig, så jeg går også lige på Twitter. Marker, du kan ikke bare... Okay, jeg watch me, bitch. Jo. Tid til at dø. Nej, det er ikke, hvad jeg plejer at sige. Anyway, tid til at dø. Jeg begyndte at spille Pokémon White igen, hvilket er crazy, absolut crazy. Jeg skal lige fokusere på ikke at dø her. Klokken er midt om natten, jeg snakker sådan lidt højt om forhold til det midt om natten, men hey, lad os sådan ikke fokusere på det. Jeg skal komme på 3. Jeg begyndte at spille Pokémon White igen, hvilket er meget funny, fordi jeg troede egentlig, jeg havde sådan et eller andet save i gang, hvor jeg, så vidt jeg husker, så var jeg i gang med Gym 2, hende normal type tøsen ved et library, eller museum, eller hvad fuck det hedder. Hvor det var sådan bare hårdt stok der. Discord overlay fra, fuck det irriterende at se på. Fuck dig. Men du ved, jeg troede jeg havde den save klar, men nej. Det var en drink. Åbenbart ikke. Jeg skulle bare sådan, det var en drink. Ja. Det er et slurk. I don't know, man. Jeg skulle bare sådan starte forfra, og det var sådan kinda cringe, fordi jeg havde egentlig sådan... Jeg er ret sikker på, at jeg har det samme team, som jeg har nu. Nej, det er en fucking løgn. Jeg husker, jeg havde Oshawott i stedet for Tepig. Og med det mener jeg Dewart i stedet for Pignite. Pignite! Det er det, han hedder! Anyway. Ja, nej, jeg kan jo bare huske, hvor meget jeg strugglede mod hende, fordi at jeg brugte sådan... Jeg relied alt for meget på min... det må så have været min...
Pansage, Semis... Pansage, Panseer, Panpour. Det var Panpour, jeg reliede på alt for meget. Og det er en sluk mere. Nej, det var en fucking... Det var en Panseer, jeg reliede på for meget, fordi jeg valgte Oshawott. 2 sekunder, jeg skal lige tage en... Ja, det giver mening. For du ved, i forhold til første gym, så får du den, du er... Så får du den, du er god over mod. Så du får... Den gym leader er weak over mod, fordi at det er easy ass babyspil. I hvert fald, du ved, sådan første gym. Nummer 2 gym klapper dig hårdt, hvis du ikke er klar på den. Og det var jeg ikke på mit det playthrough, så jeg er egentlig glad nok for bare sådan at glemme alt om det. Så nu er jeg bare sådan i gang med at træne mere. Jeg tror på absolut ingen måde, at jeg er klar til Gym 2 endnu. Fordi så vidt jeg husker, så har den en fucking... du ved, udviklingen af Lille Pop. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men sådan... Den i level sådan... 20, og så en... upgrade af en anden normal type. Fuck. I level sådan 22. Hvilket er utrolig cringe, fordi jeg vil bare gerne vinde, men det kan jeg ikke. Og så er jeg ret sikker på, at den har en, sådan du ved, den har 3 Pokémon i alt, og sådan en er en flying type. Hvilket ikke sådan matcher utrolig godt i forhold til, at min nuværende, du ved, starter, det er nu en fighting type, fordi, du ved, type advantage og sådan shit. Så det, shit, det bare shit. Ja, I don't know, man. Okay, det er en... Ny sluk. Vi tager sådan en slut, når jeg dør, tænker jeg. Gør vi ikke det? Jeg ved ikke, hvornår du dør, men ja. Jeg døde der. Jeg skal sige til, jeg døde der. Slut. Bro gik bare ind i mig. Ja, men det er sådan lidt... Jeg har basically sådan completed spillet med Oshawott. Guys. Fucking Samurai, eller hvad fuck du kan. Guys, jeg står i et stort dilemma. Hvad er det så, Valdemar? Hvis det handler om, at du ikke skal drikke mere, så drik mere. Skal jeg åbne en Tuborg grøn eller en Tuborg Classic? Classic. 100%. Altså, begge er gode, men Classic er i hvert fald bedst. Okay, vi tager en Classic. Begge er øl. Okay, og så okay, Tuborg Classic bliver det. Men jeg vil gerne lige sige, at altså, står dilemmaet, om jeg skal lade være med at drikke. Altså, hvad tror du om mig? I mean, jeg ved, like, den eneste impression, jeg har om dig, det er bare, at du er en fucking kæmpe ass taber. Det er også sandt, dog. Ja, det er sandt. Jeg med det samme gik ud over kanten. Det kan samtidig taber kan også drikke. Altså sådan... Altså, det kan godt være, det er sandt, men tror jeg virkelig, jeg sådan ikke havde tænkt mig at drikke? Ja. Altså, hvor stor en taber tror jeg er? Kæmpe fucking taber. I take offense. Godt. Hvorfor kunne jeg ikke dash der? Var det fordi jeg var en lag frame? Man. Holy shit, jeg er ved at dø til Gorb. Cock moment. Hey. Cock, når han dør til Gorb. Hey. Det var min joke. Pille af, mand. Jeg sagde det først. Det er ikke ægte. Det er så ægte. Det er så ægte, som det kan være. Jeg har hørt først Valdemar sige det. Ja, præcis. Sorry, man. Så hvem er ægte her, var? Jeg ved faktisk ikke, hvad fuck du tænkte på sådan impersonate Valdemar. Af alle folk, Valdemar. Undskyld. Ja, like, hvorfor prøver du at impersonate mig? Af alle mennesker? Valdemar, nu skal du ikke være for selvnedladende. Husk, vi skal elske os selv, okay? Det er rigtigt. Valdemar, du skal tro på dig selv. Du skal gøre, hvad du vil. Og din kæft, Valdemar. Valdemar. Det var ikke mig, der sagde det. Det var ikke mig, der sang. Jeg er lige glad! Du larmer så meget, jeg kan ikke klare det! Det han sagde. Jo, men jeg var den, der snakkede mindst, dog. Snik, snak. Holy shit, mand.
Jeg hader Bell Gargoyles. Dem der hader vil dig. flyver, så bukserne de flyver. Haha, det er dig, Valdemar. Det er dig, Valdemar. Dine bukser de flyver. Valdemar, du er Nej, nøgen. min bukser i flyver offentligheden. bare ikke. Nøgen i offentligheden, Valdemar. Dine bukser flyver, Valdemar. Og det var en ny drink. Og det var også faktisk også for mig, fordi jeg døde også, altså vi faktisk havde 2. Det har ikke taget nogen nu, fordi Men skal vi også tage en slurk, hver gang du klarer en boss? Eller? Hver gang jeg klarer en boss, er min sure, hvis jeg har lyst til det. Det kommer ikke til at... Altså sådan, der er ikke så mange bosser i det her spil. Nej, altså han klarer en boss. Nå, han klarer en boss. Ja, ellers kommer vi ikke til at samme drikke regler, noget er som det ikke? helst. Ja, det er rigtigt nok, det er rigtigt nok. Ja, fordi han er faktisk... Det jo aldrig. Han klarer jo bare hele panfjern. Det er jo ikke sjovt. Jeg døde igen, guys. Og så er det en sluk, eller hvad? Så er det en sluk, ja. Men for dig 5. Men igen? Ja. Ja, nej, jeg døde på Corpse Run. Jeg ved Eller ikke, en hvad boss, det hedder det. Boss Run, det er bare du sådan fra bonfire til bossen. Jeg døde derfor, fordi sådan... Det er ret shit, fordi jeg har ikke rigtig givet at dræbe den gut, og som han spawner ikke igen, hvis man dræber ham en gang. Jeg har ikke givet at dræbe ham, men han gør dem der omkring sådan ret sådan wild, og jeg gider bare ikke rigtig gøre det, men jeg burde nok. Også ham løber jeg bare forbi, og han er sådan hurtig og sådan noget. Og træls. Jo, Valdemar, fucking watch and learn. Jeg er watcher og learner. Og jeg døde igen, guys, på præcis samme sted. Den her ene gut, han blokerer for mit fucking, for sådan dørkampen. Jeg burde nok begynde at dræbe den der gut der, men det er så fucking træls, vi skal også dræbe den der gut. Og de andre gutter. Først så skal jeg tage at dræbe dem alle, og det er træls. Jeg gider ikke, at de gør det. Det tager så lang tid for dig, dog. Valdemar, Nej, du kan godt gøre det, bitch. Det kan du godt gøre hurtigt, det der. Sig det bare. Valdemar, bare fordi det tager kort tid for dig at dø, betyder det ikke, at det tager kort tid for mig at dræbe ham. Get fucked alle mig, jeg hader dig. Så åben om det. Jeg respekterer det. Så åbner om hvad? At du hader mig. Din mor er så åben. Så hvornår har jeg sagt det, Valdemar? Sorry, jeg mente ikke. Du har aldrig sagt det, det er rigtigt nok. Sådan er Valdemar. Lær det. Bitch. Haha, get fucked, Valdemar. Lad os gå Alle videre til hader dig. Moloch. Inkluderende mig. Yeah, as fuck. Jeg skal virkelig pisse. Igen? Jeg skal faktisk også pisse. Og vi pissede på samme tid. Igen? Ja, det er faktisk... Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger igen. Jeg gør lige et forsøg på den her bitch, og så pisser de. Jeg gør lige et Nej, forsøg på hele man må den altså her ikke kalde pantheon, folk og så- bitches. Hvad? Man må altså ikke kalde folk bitches. Valdemar, jeg synes det var sådan discouraging, at du bare kalder folk for bitches på den måde. Jeg har aldrig kaldt nogen folk... Jeg har ikke kaldt folk bitches i dag. Valdemar, du kan ikke bare sådan lade som om du glemte vores DM's i går. Hvilke DM's? Valdemar, du ved godt, hvad jeg snakker om. Nej. Valdemar, du ved godt, hvad jeg snakker om. Jeg har... Nej. Du kaldte mig så mange nedladende ting i går. Jeg har aldrig kaldt dig et nedladende ord i mit liv. Og jeg kunne lide det. At du ikke blev kaldt det. Og jeg kunne lide det. Hvad, når du skal ikke glemme vores DM's i går? Men Valdemar, DM'ede du med andre på samme tid som mig? Ja, men vores Det var kunne ikke, aldrig altså, sådan, det var ikke det samme. Det var, vi snakkede om amerikansk politik, og han kaldte Obama en bitch, og jeg var sådan, Bro, hvad? Du mener ikke President Obama? Det gjorde jeg jo. Ja, det. Det er sådan en god fuck. Hvad kan Jeg var jeg så sige? glad, da jeg fandt på det. Jeg fucking elskede ham. Det så fucking fake ud, at du sådan skrev besked efter. Men jeg havde reelt først opdaget det, efter jeg sendte beskeden. Holy shit. Det var en fuld rambling, det der, men jeg håber, du forstod.
Jeg forstod det godt. Du forstod først efter, at jeg havde sendt beskeden om, at jeg ville blive en præsident Obama. Bro, jeg skrev min besked, før jeg så din besked. That's Holy shit. Anyway, ingen spoilers her, Valdemar. What the fuck, hvad laver du? Josefina Bitten Barmer. Okay, jeg tænkte nok, det var den del over, men... Det er sådan, det er meget anyway, minimalt. lad os bare sige, at du har sådan hørt om nogle folk i horisonten, som du ikke rigtig ved så meget om, du har hørt navne. Det er canon lore, hvis du overhovedet kan huske det her i morgen. Hvilket jeg ikke tror, du kan, fordi at du det kan du ikke, det kan han ikke. Han er bare en lille smule fuld. Valdemar glemmer alt, når han er fuld. Jamen, det er rigtigt nok, så snart jeg bare... Det er sjovt, hvor nemt du bliver blackout drunk. Jeg har aldrig prøvet det før. Jeg kan altid huske alt. Uanset hvor fuld jeg er blevet, så kan jeg altid huske sådan alt fra aften. Uanset hvor fuld jeg bliver, så er der altid... Så glemmer jeg sådan altid sådan 50% af det. Guys, der var 2 bosses der. Det er så fucking vildt. Shit. Prøv at jeg så... igen. Jeg forstår ikke engang, hvad er det, jeg skal huske i morgen? Valdemar. Stop. Jeg kan faktisk selv ikke huske det, hvis jeg er helt ærlig. Hvad med præsidentet? Nå, det er præsident Obama. Nej, du skal ikke sige det igen, Mike. Så han er til stede, mens han lever denset. Obama? Det er sure. præsident Obama. Jeg forestiller mig, at han er tandlæge. Okay, sure. Han er hvad end du vil have ham til at være. Nice. Det er han ikke, dog. Jeg vil gerne have ham til at være min bedste ven. Det kender Valdemar ham som. Valdemar, du har ikke nogen bedste ven. Stop. Du gør dig selv til grin, Valdemar. Mere end jeg allerede er? Tror det eller ej, ja. Det tror jeg ikke er muligt. Det troede vi heller ikke. But alas. Fuck siger alas. Der er ingen der... Det eneste tidspunkt, jeg har hørt nogen sige alas, det er Pirates of the Caribbean. Makker, når jeg siger... Holy shit, en af mine nye yndlingsord, det er at sige... Men ak. Ak er så god! Ak er så god, men man skal bruge den virkelig sparingly. Ja, anyway, det skal man virkelig. Anyway, jeg døde her, så det er sådan en endpoint af videoen. Final lesson af den her video. Brug ordet ak. Fuck dig, Pal Doyle! Brug ordet ak med omhu. Han spiller Rocket League igen. Jeg troede, du sagde, det var nok Rocket League for den her aften. Ja, men du ved, så blev det en ny aften. Det er bare ikke rigtigt. Det har været en ny aften i så lang tid. Ja, så hvad? 6 lukke? Så lang tids pause havde jeg for Rocket League. 6 lukkede. Oh my god, jeg er fucking fat på jeg vil sige, at bunden redder i mit glas, men det var rent faktisk 6 lukke lige præcis, der passer til. Anyway, jeg skal virkelig ud og pisse, så jeg går ud og pisser. Vi ses, mine dedikerede fans. Hygge høj.